Yes, så fik jeg gnasket det der chips. Er det sådan nogle bølgechips? De er sådan mere tyk i det. Så dem skal der i hvert fald ikke være. Det er lidt svært ved at tygge nu, så man skal også tænke på, hvis jeg skal spise chips. Ja, det skal være nogen, jeg kan tygge. Skal jeg ikke have sådan nogle meget ekstra hårde nu? Så er den pose var nærmest tom. Jeg kan ikke forstå, hvordan der kan være 300 gram i den pose. Men nok fordi de der chips er... Bølge chips, det er sådan nogle ekstra tykke nogen. Til gengæld er de jo gode til, man har sådan noget dip mix. Man har sådan noget confrase dip. Der er næsten ikke noget, det er sådan noget fedt købt sådan noget her. Den er god til mig, jeg kan godt lide. Den skal jeg slet ikke spise noget her. Men det er så åbenbart, der er næsten ikke noget, der er kun nærmest kun her i. Der er nærmest kun sådan en lille pulsat i. Så det er nok fordi, de er lidt ekstra tyk. Tyk og stive og sådan noget, så de vejer nok mere. Jeg vil gå ind og spise videre.